Søren, vi har bedt vores terapeutiske afdeling, for en sådan har vi naturligvis også her på programmet, om at ud fra de informationer, du har givet omkring din drøm, har vi givet dig muligheden for at sige din frygt direkte i øjnene. Ja. Så du kan komme over det forfærdeligt meget. Kunne du tænke dig det? Ja, jeg sveder allerede lidt, kan jeg mærke. Ja. Hvis du sidder derude og er et lille barn, skulle du have været i seng for lang tid siden. Ja. Det skulle du aldrig have set det her program. Jeg skal gå i seng nu. Men så skal du i hvert fald lige kigge ned i sofaen, for nu kan det godt blive grimt. Alt det, du ser nu, er opstået i denne mands hoved. Vi har bare sat billederne på. Der var engang en kylling og en pause. Gik ud for at lede efter noget sjovt. Og det gik, og det gik, og det gik, og det gik. Og så... Sådan. Så fik han dig! Ja, den lille gule hævner. Ja, jeg vidste det. Det gule svin af et stykke fjerkræ. Det var kylling. Nej, ja. Og jeg har lige kaldt din bedste ven et svin. Det var overhovedet ikke meningen. Undskyld, Søren. Nej, det er altså en kylling. Det er kylling. Søren, prøv at høre. Klokken er blevet så fremskrevet. Ja. Hvad siger du? Jamen, jeg er rystet over, at det var kylling. Søren, klokken er blevet så fremskrevet. Tiden er blevet så fremskrevet, når vi skal til at sige farvel. Ja. Det har været en udsigt fornøjelse. Ja, lige måde. Prøv at høre. Næste gang, du kommer ind, ikke? Hvis du har lyst til at komme ind. Jamen, jeg kommer gerne. Der skal vi snakke om Gøllehøvding. Ja, det er fint. Der er mange historier. Ja. Og Søren, kunne du ikke tænke dig med Bamses stemme? Jo. Og kigge her ind i kamera 3, som er Simons kamera, og så læse, hvad der står der? Jo. Tak skal du have. Natholdet er til hvert fald slut, og nu skal I snart sove. Men heldigvis så er natholdet her igen i morgen, hvor det er Sara Bro, der er med. Og på onsdag så kommer Nick og Jay, og torsdag så kommer Anders allerbedste ven, Anders Lund Madsen. Kan I sove godt? Hej hej. Og Scooby-Doo og Chu, I love you. Der var engang en kylling og en pause. Gik ud for at lede efter noget sjovt. Og det gik, og det gik, og det gik, og det gik. Og så...